Jeg hedder Jes. Jeg har lavet et projekt, der hedder Computerhistorie og menneskelig evolution. Det er en serie på 17 malerier, og det hele startede egentlig tilbage i 2007, hvor jeg lavede en serie malerier af forskellige kontrolrum, hvor der foregår noget ret skørt på skærmene. Det grønne maleri heroppe er et eksempel på det. Et af de malerier der. Og det jeg forestillede mig tematisk, det var, hvad hvis nu at vi bliver overvåget og styret udefra, hvordan ser der så ud i de kontrolrum, der gør det. Det var en humoristisk idé, som på en eller anden måde forudsagde eller byggede lidt på noget tidlig konspirationsteori eller en humoristisk version. Jeg viste de malerier på en udstilling i 2023, og det viste sig, at de talte meget direkte til folk. Derfor tænkte jeg, hvad med at lave en ny serie malerier, der bygger på de samme idéer, men som er en udvidelse af projektet. Og jeg havde lyst til at male noget løsere, og det er et eksempel på det, vi ser her. Og der har jeg også puttet et tema med menneskelig evolution ind i det. Så de er knap så konspiratoriske, men de har så fået det her evolutionsting med ind. Og jeg har som udgangspunkt igen brugt de her gamle kontrolrum, vi ser her med gamle IBM mainframes osv., som udgangspunkt for mine malerier. Det er meget billedproducerende og fantasiskabende for mig. Det har været skide sjovt at gøre. Samtidig har jeg lavet et samarbejde med AI, med ChatGPT, hvor jeg har vist mine malerier af computere til ChatGPT og set, om den kunne fortolke det, forstå det, analysere det. Og det kunne den godt, og det kom der en enormt interessant diskussion ud af, dialog frem og tilbage med mig og ChatGPT. Og jeg synes, det er interessant, at en computer kan forstå malerier af computere. Samtidig fik jeg også den idé at prøve at vende rollerne om. Normalt så beder man ChatGPT om at lave et billede til sig. Her vendte jeg dig om og sagde, ChatGPT, du kan få mig til at lave et billede, du gerne vil se. Det maleri, du har lyst til at se. Helt uhæmmet af menneskelige forventninger og noget som helst, bare hvad du gerne vil se. Og så lavede den så en opgave til mig, som det var ret interessant og udfordrende at løse, og det kom der et virkelig godt maleri ud af. Og der er samtidig også kommet en slags katalog ud af hele det her projekt med mine samtaler med ChatGPT omkring det her.